Det er Oh ordentligt baby, nice. you're Oh, hurt. ikke for børn, ikke for børn, ikke for børn. Jeg kan huske dengang jeg spillede missionen, da jeg var yngre, ikke? Og jeg kunne aldrig finde ud af det. Jeg døde hele tiden. Sådan hele tiden, guys. Jeg skal da ikke tage. Gjorde du dø? Nå, han er død. Nå. Jeg løb bare rundt, vidste ikke, hvordan man lavede missioner. Jeg løb bare rundt og stjal biler, ikke? Sådan. Så det er det, de fleste gør. Min kæreste spiller også GTA 5 på min Playstation her for nylig. Hun gør præcis det samme. Sådan. Så. Come on, CJ, let's go. Hvorfor? Nå, okay, super. Jeg tror lige, den ikke vil styrte noget. Åh, oh, what the? Nej, det er så fucked up, at vi kan hoppe op på en bil. Skål, guys. Det er jo snart jul, eller det der. Og den der helikopter er retardet, tror jeg. Du er da ret stor. Prøv at kigge ned på din mave. Oh, Simon er sej, fordi han bro-star. But you home now, pop. Yeah, hell yeah. Hell yeah. De er der ikke har set spillet før, ikke? Copyright. Så den der. Nej! Det er vist den sidste bil, det der. Okay, jeg skal... Okay, okay, jeg gør det, okay. What the fuck? What the fuck? Det kørte direkte ind i mængden. Fuah! Bra! Woohoo! Fuck a whack. Okay, det var rimelig whack. Okay. Fed stream. Tak, Regulator. Tak for det. Jeg synes også, det er en fed stream. Jeg har også rigtig sjov. Der var et hus. Typisk GTA-ting. Du. Nu skal jeg egentlig bare komme ned op her, uden at fuck op. Kan vi gøre det? Åh, oh, nej! Nå! Hvordan i alverden overlevede jeg det der? Okay, ja, GTA Logic Sport, det skal jeg ikke råde med. Jeg overlevede, fint nok, jeg skal ikke starte forfra. Det er et mirakel, sådan det. Så er vi her sgu. For the Union! Og kan vi køre uden at ramme ind i noget som helst? Åh! Oh! Hold! Okay, der tog den. Wow. Kan vi køre uden at ramme ind i nogen, så smadrer jeg nogen lige efter. Ja, lad os bare tutte ned her. Woo! Min bil er stadig intakt. Men så er det bare virkelig bare dead. Uh-oh. Nej! Ikke min dude! Nej! Ikke min crosser! Min crosser! Uh-oh. Min fucking precious crosser! Uh-oh. Jeg tror, jeg startede med lort. Min precious crosser! Og alle de andre 47 biler, der er nu. Hey! Men nu dør den her bil også. Oh my god, hvad har startet? Hvad har jeg startet? Holy shit, slap af! Det er hvad der sker, når man kigger i chatten, guys. Kan vi lige få et F i chatten for min precious? Jeg tror ikke, jeg ville gøre det, hvis jeg var dig, dude. Jeg venter bare til lortet går ned. Prøv at se den her klaphat. Prøv at se den her klaphat lidt. Prøv at kigge på røgen. Kig godt på røgen, hvad der skal, jeg pet. Ellers kan jeg fandme godt vende på vej, jeg gør. Jeg kan eddermame godt, at jeg er på vej, min her. Du er så dum alligevel. Du er så freaking dum alligevel. Ja, se. Det var det for den. Det er din skyld. You done that yourself, Anakin. You did that yourself. Og det der, det gjorde jeg så også. Det er så min skyld igen, men... Jeg skal passe på at være her. Hey, piss off. Det var mig og Mia, men just køring med scooter. Just blocking out the haters. Åh, oh, cool. Cool. Cool, der kommer også bare en hej nu, det blå. Kom her! Kom her! Kom her! Hvor skal du hen, dog? Oh my fucking god, gider du stop? Gider du fucking stop? Tak. Først kvinder, og nu min motorcykler. Damn. De stikker altid med fra mig. Alt den kører ned ad bakke, op i bjerge og op i mosen og sådan noget. Hvad fuck? Hvad er det her for noget jord? What? Igen GTA Logic, jeg gider ikke fuck med det. Oh shit! Dude! Get in the freaking car! I don't got time. Skal du gå ind i bilen nu? Skal du gå fucking ind i bilen? Trust me, I don't give a shit. Ja, du er dygtig! Ja, du er dygtig! Fuck, det der fly, det er langt nede. Wow, shit! Holy. Nej, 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 don't do that. Ikke skræmmer mig noget. Okay, jeg skal fucking køre. Hey, Bisse. Smager de meget godt? Hey, Bisse. Smager de meget godt? Hey, kig her. Hey, Flomme. Smager maden godt? Hey, Bisse. Hvorfor putter du pizza i øjet?
What the f... Hvordan fuck spiser man pizza sådan? Det er god politi, hvis den der fejler allerede. Sæt dig op nu. Sæt dig op! Gider du sæt dig fucking op? Tak. Guys, vi skal på rampen. Expert! Oh my god. Yeet! The fuck, dude? Come on! Skal vi råbe alderen sammen? Nej. Her kommer Morten! Vi er gået fra at være i Los Santos til Pula Pula området, og nu er vi i fucking San Fierro. What's up, my guy? Som hvor hele fjæ... Så du ryger på samme tid. Han sidder og ryger, og så prøver en burger lige ind i kæften. Op i næsen. Han sniffer fandme den burger der. Og den stikker dårlig. Jeg prøver at lukke det igen. Den er stadigvæk dårlig. Jeg har lyst til at gøre noget bag. Her vil jeg sige om jeres fucking burger, I retardet svin. Tak for mad. Kom her, jeg skal fucking dø, man. Oh my god, okay, fuck that. vi har ikke noget at lave alligevel. Eller der, nu må vi sige.